til Sonofons skiferie. I dag skal vi se, hvor galt det kan gå, når ting ikke passer sammen. Jubi! Ja, vi har en stor skibakke og en lille skiløber. Det bliver skisjov! Ja, det gør det. Er du klar? Mig? Ja da, hvad med ellers? Au for den! Det var jo det, jeg sagde. Den bakke var alt for stor til lille Leif. Ja, det var aldrig sket med Sonofon-variant. Det finder altid et abonnement, der passer, uanset hvor meget fart du har på snakken. Åh, ja, den der, du kom slet til skade, hva'? Så skulle du bare se min dukkefører.